Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video fra min side af. Det her det er et minigame. Lyden den er måske lidt høj. Måske ned på 2. Nu prøver jeg det. Det er et nyt minigame på Mindplex serveren. Der vil være IP nede i beskrivelsen. Og det hedder Witch, tror jeg. Hvad hedder det? Wizard Battles hedder det. Sorry. Og der er i hvert fald noget vi skal vælge her. Så jeg ved ikke helt. The kid that wizard until okay, start out with an extra wand. Vi skal tilskynde os lidt her. Start with a random spell. Mana regeneration increased by. Okay, jeg tror bare vi tager den sædvanlige, eller den normale her står der. Den tager vi, og så prøver vi. Jeg har nemlig ikke prøvet det før. Det er første gang jeg prøver det, og det er et beta game. Spell wand. Okay. Skal prøve at nakke med. Hov. Attack spell. Hov. Man skal tage ting fra kister her. Okay, der er kister. Okay, vi har en hjelm. Skal vi bare skynde os at tage en masse ting. Der er gode ting her. Eller det ved jeg så ikke, om det er gode ting. Det kan jeg. Okay, så får man nogle spells her. Magic missile. Okay, jeg har ingen. Hvad sker? Nå. Okay, det er sådan, jeg lærer de her ting, som der er inde i kisten. Tror jeg nok. Okay, vi har altså fuldt gear. Vi skal bare have en masse af de her bøger her. Det er vel så godt at få alt det. Jeg har ingen idé. Nu prøver jeg bare. Rotten flesh. Nice. Har vi allerede. Okay. Og begynder folk at teleporte rune. Hvordan skal man nakke hinanden? Der er i hvert fald nogen, der er allerede død. Okay, det her er meget godt. Det er rimelig godt, det der. Empty wand lot. What? I don't get it. Launch? Hvad? Okay. Wow. Okay. Fireball. Hatcha. Wow, læg. Oh shit. Ja, fireball, den kører vi bare videre med. Skal vi lige prøve at nakke ham der. Hatcha. Det skud. Okay. Jeg ved ikke, løber han efter os. Det ved jeg ikke. Teleporter, heal. Den er vist egentlig meget god lige at have. Hatcha. Oh shit, vi ramte ikke. Shit. Heal. Det behøver vi ikke rigtigt lige nu. Der er cooldown på den her. 4 sekunder tilbage. Og så får man mana op i toppen. Er han væk? Han er væk. Okay, vi skal lige hurtigt have noget på den sidste her. Bridge. Wizard compass. Trap tune. Rainbow beam. Doom. Explosive rune. Nu prøver vi. Hatcha. Okay, indtil videre så har vi kun et våben, som jeg kender, og det er den her fireball, og den er vi sikre på, den skader altså. Kan der ligge noget gear der? Hvorfor kan de enchante? Kan man. Okay, man kan smadre ting. Okay. Skal vi prøve at tage noget andet på den her? Hvad har vi ellers? Launch rune. What? Løb. Hvad gør den her? What? Nå, man skal. No, I get it. Det var den, som der var en, der brugte før. Skal vi lige tage ham der? Hatcha. Nej. Okay. Vi skal nok lige have noget at spise. Okay, vi klarer os egentlig rimelig godt. Jeg sådan. Det er første gang, jeg prøvede det, og jeg vidste ikke helt, hvad det gik ud på. Så jeg synes at det går rimelig godt i forhold til, at vi er de. Hov. Nej, forkert knap. Au, læg. Og skal vi lige prøve at tage ham her. Kom her. Kom så her. Nej. No, au. Shit. Au, læg. Au. Wow. Heal. Der er en TNT der. Okay, vi har den her fireball her. Hatcha. Ej, så rammer vi ikke. Cooldown på den her.
Okay, der er en deroppe også. Okay, hvordan står det til her? Vi skal også lige huske at spise. Skal vi ikke? 3 diamonds? Hvad kan vi bruge diamonds til? Empty one. Jeg har også det her. Jeg ved virkelig ikke. Sådan noget lige det der. 5 æbler. Pumpkin pie. Vi skal også lige have noget mere mad. Cookie. Okay. Må se, hvor mange er tilbage. Der er 4 tilbage. Vi har ikke særlig. Jo, vi har 100 ud af 100 mana. Den her tager 2 mana. Okay. Wow. Så slap lige lidt af her. Hatja. Ramte vi ham? Jeg er lidt usikker på det faktisk. Skal vi heale? Vi healer lige. Wow. Au. Hvor blev han af? Wow, hvad var det? Oh shit. Fik vi ham? Det ved jeg ikke. Wow, vi har lidt liv. Kom nu, cooldown. 1. Og heal. Og mad. Og han er efter os. Han er efter os. Løb. Løb. Au. Fuck, så rammer vi ikke. Åh, nej. Okay, vi skal lige vente 12 sekunder på at heal igen. Vi bliver nødt til at have lidt mere liv. Han er ikke efter os, er han? Han kommer derover. Han prøver vist at kravle op. Healer lige, så tager vi ham. Ej, vi kan ikke ramme ham der, kan vi? Men det kunne han godt. Hov, nej, forkert knap. Kom nu, nej. Hvorfor kan vi ikke ramme ham? 14 sekunder tilbage. Hvad laver han? Han står bare og venter. Kan han gøre noget? Nej. Jeg skal bare lige have. Hvad gør vi? Fireball. Og katja. Yes, vi ramte ham. Han er ramt. Og hele den skal vi ikke tage lige nu. Den her kunne vi godt tage. Forkert. Nej, vi har ikke nok mana. Nej. Ej, vi er døde. No. Nå, hvordan står det til hernede? Hvordan står det til? Det er de to tilbage, er det ikke? Og det er kun 2 tilbage. Okay. Og hvad er det epic? En epic fight. Hvorfor? Han røg lige op i luften. Okay. Det skal der altså være plads til. Kom så. Okay, det er meget intenst. Vi kom på tredjepladsen, tror jeg nok. Ellers så var det fjerdepladsen. Tredje eller flere. Hvilket jeg synes er rimelig godt ud af 16. Jeg tror det var 16. Og i forhold til det første gang vi prøver det. Men jeg synes egentlig det er et meget sjovt game på en måde. Hvis man lige ved hvad det drejer sig om. Hvilket jeg så ikke lige vidste i starten. Men ja, nu ved jeg det. Og jeg synes det er meget, et meget fedt game. Eller ja, jeg synes det er et fedt minigame i hvert fald. Og hvis I godt kunne tænke jer at prøve det, så skal I bare gå ind på den server IP, som der står nede i beskrivelsen. Det er Mindplex serveren. Jeg håber de fleste af jer kender den, fordi den er rimelig, en rimelig stor server. Nu vandt han. Hvad kom vi? Vi kom på tredjepladsen. Okay. Men det er i hvert fald en rimelig stor server, og I kan i hvert fald komme ind og prøve det her. Det er et af de nye beta games, så ja. Det I skal gøre for at join, det er simpelthen at gå over til villageren i spawn. Jeg kan lige prøve at vise det. Prøv at lige vise det. Sådan der. Der kan jeg også se det. Lige så snart jeg logger ind, så står der Ultras. Nej, det var det forkerte. Der stod i hvert fald noget med beta games i starten. Nu starter Ultra Hardcore også. Det er ikke den der. Er det ikke den? Det er den her. Beta games. Så højre klikker I venter cirka. Jeg tror det er 2 minutter man skal vente. Og så popper det der Wizard noget game op. Så hvis I godt kunne tænke jer at prøve det, så kan I da gøre det. Men i hvert fald, jeg vil gerne sige tak, fordi I alle sammen har set med i den her lille minigames video. Og så håber jeg, at I kunne lide den, og I vil se med næste gang. I hvert fald, hej hej.